Her er Mediator Talks. Det handler altid om kemi, hvor vi gør det komplekse lidt lettere at forstå og lidt nemmere at arbejde med. Velkommen til. I dag der skal vi tale om artikler. Og i studiet har vi dig, Lars Wassmann. Artikler, det er jo en lidt svær størrelse. Kan du sådan lige sætte båndbredde på, hvor er vi henne, når vi taler artikler? Jamen artikler, det er alle de produkter, hvor at faconen eller formen eller designet, det er vigtigere end hvad tingene er lavet af. Så hvis vi tager en kop, så er det jo lige meget om den er lavet af glas eller porcelæn, eller den er skåret ud af en træpind. Det vigtigste er, at den har den form som kop, så den virker som en kop. Så det er egentlig sådan groft sagt forskellen på alle kemiprodukterne og så alle artiklerne. Og det kan være hvad som helst. Det kan være lamper og sko og ispinde og alt, hvad der egentlig bruges i dagligdagen af produkter, som ikke lige er kemiprodukter. Det er artiklerne. Og hvad er det så for udfordringer, som de danske virksomheder de møder i forhold til for eksempel dokumentation af de her? Den største udfordring, som jeg ser den, det er i hvert fald at finde ud af, lige nøjagtigt findes der noget særlovgivning, som min artikel glider ned i. Og der skal ikke ret mange ændringer til på de her artikler, før man måske er inde i den ene særlovgivning, eller den anden særlovgivning, eller man bare skal overholde de generelle sikkerhedsprocedurer eller regler for, at produkterne skal være sikre at bringe på markedet. Nu sidder du jo og rådgiver virksomheder. Altså, hvad er det sådan specifikt, du støder på, når de ringer til dig? Jeg støder på rigtig mange ting. Tit er det folk, der har fået nogle henvendelser og sagt, puha, jeg har fået en henvendelse fra myndighederne, de siger, at det her produkt, det er omfattet af den her lovgivning, men kan du hjælpe? Selvfølgelig kan vi det. Og så har vi rigtig mange kunder, som siger, at vi kunne godt tænke os at bringe det her produkt på markedet. Hvad skal vi overholde? Og så starter vi jo fra en ende af. Al den generelle lovgivning, REACH og hvad der findes der, begrænsninger af stoffer og begrænsninger af alle mulige tilsætningsstoffer. Og så kommer der al den her speciallovgivning. Så ja, men hvordan har du tænkt dig at sælge produktet? Hvem skal du sælge det til? Er det til voksne? Er det til børn? Men netop det der med, hvem er produkter til? Ordet anprisninger er jo meget vigtigt her. Kan du ikke lige sætte et ord på det? Jo, det er meget vigtigt, når man bringer et produkt på markedet, at man på forhånd har fastlagt, hvad er den intended use med et produkt, og at vi ikke skriver, at det kan både løse den ene opgave, og den anden opgave, og den tredje opgave, med mindre den kan, men så skal man bare vide, og så kan det godt være, at man glider ned i 1 lovgivning, 2 lovgivninger og 3 lovgivninger. Fordi at et simpelt lille ord kan flytte et produkt fra en lovgivning til en anden lovgivning. Og det kan være svært at gennemskue. Og vi har fået en gæst i studiet. Det er Niels Flemming Hansen, der er medlem af Europaparlamentet for Konservative. Velkommen til dig, Niels Flemming. Tak, og tak, fordi jeg måtte komme. Fornøjelse. Vi har jo snakket lidt omkring EU-artikler, eller artikler i EU. Ja, det kan jeg forestille. Og der er jo en del lovgivning, og Lars han har jo taget nogle ting med, som vi lige vil vise dig som EU-politiker, for at vi ligesom kan snakke lidt om, hvad er det for nogle benspænd, de her virksomheder i Danmark, de møder. Ja, Lars, hvad er det, du har taget med? Jamen, jeg har taget lidt forskellige artikler med, fordi der er rigtig meget lovgivning, og det er rigtig svært for virksomhederne at vide præcis, hvor glider jeg ned i den ene, og hvor glider jeg ned i den anden. Og jeg har et meget fint eksempel her. Det er sådan nogle ice spikes, man kan accessories, man kan putte på sine sko, så ikke man falder, hvis det er vinter. Ja. Og så har jeg taget et par vinterstøvler med. Vinterstøvler, det er jo bare vinterstøvler, skridsikre såler, så ikke falder, hvis det er glat. Så må jeg lige se dem, på lige løfte dem op. Det er bare sådan en rigtig lækker rockgummisål her. Ja, så nu har jeg jo en fortid i skobranchen. Så jeg siger bare, at den kan heller ikke tage statisk elektricitet. Det er en fantastisk. Ja. Og så har jeg sådan en her, hvor der så er sat sådan nogle søm på, så ikke man glider. Ja. Og som jo egentlig er en accessories, man kan tage ud på sine sko, hvis det er en sko, ja. Men fordi der er de her små søm, så er der nogen, der har fundet ud af på et møde, at det her, det er personlig værnemiddel, og den skal CE-mærkes, og der findes ingen standarder, så den skal ind over notified body, og der er nogen, der skal vurdere, om det her det er et sikkert produkt. Ja. Men kigger man i vejledningen, så står der accessories til privatpersoner, der beskytter mod almindelig vejr og vejr. Det er ikke personlig værnemiddel. Nej. Så det er jo lidt
det er svært. Man kan ikke se det i lovgivning, og vi kan faktisk ikke se det i vejledning. Vi skal helt ind og se på sådan et mødereferat, hvor der er nogen, der har blevet enige om på EU-plan, alle myndighederne sammen, at det her er et personligt vandmøde. Hvad tænker du om det, Flemming? Jamen, jeg tænker, at nu ved jeg jo fra min fortid, at de her fås 2-udgaver, der fås også med sådan noget meget groft sandpapir under. Og de ligger så et andet sted. Jamen prøv at, det er jo det, der er en stor udfordring med EU-lovgivning. Det er, at der er 27 forskellige lande. Der sidder et hav af embedsfolk rundt omkring, og også et hav af politikere, som alle sammen har holdninger til det her. Og derfor så bliver det nogle gange en lille smule mærkeligt, det der bliver lavet, eller har været lavet. Jeg har set mange mærkelige ting, eksempel med perlerne, som du garanteret kom med om lidt, har jeg også set. Nu kom jeg jo ind i 24, og noget af det, som vi jo har kigget rigtig, rigtig meget på, det er jo det her med deregulering og simplificering, og kald det hvad I vil. Og lige nu, der er man jo i gang med at kigge ind i og sige, okay, hvad for nogle byrdekrav skal man lægge på hvilke virksomheder, og hvad for nogle byrdekrav skal man fjerne fra virksomhederne. Og der er jo ingen tvivl om, at det, der er blevet lavet de sidste mange år, det er sådan noget lag på lag på lag på lag på lag. I virkeligheden lidt ligesom dansk beskæftigelsespolitik, det er lidt det samme, ikke? Og det er jo de barrierer, som vi skal redde ned, og det er jo ligesom det, som rigtig, rigtig meget af det her mandat går med. Vi laver det, der med det mundrette ord hedder omnibusser. Og hvorfor det hedder det kan jeg simpelthen ikke forklare, men det hedder det. Og jeg har selv siddet og været leder på den ene af dem. Det var den, der handlede om, hvor stor en virksomhed er, før du kan fjerne reguleringer, altså du kan lave reel deregulering. Og der landede vi jo ret højt, altså vi landede på 999 medarbejdere eller derunder, så kan vi fjerne det, og en omsætning på 200 millioner euro, vel at mærke. Og det undtager der i hvert fald de fleste danske virksomheder, kan jeg sige. Og det er den rigtige vej at gå. Men man skal ikke være i tvivl om, at det her, det er jo også et sted, hvor de politiske vinde, de også mødes i et stormvejr en gang imellem, fordi det er jo noget, når vi kigger på sådan noget som det her, så er der jo noget af det, som ligger i kemikalielovgivningen, så vidt jeg husker, ikke? Ja, men vi kan lige prøve at kigge på dem. Ja, hvad er det, der er med perlerne, Lars? Jamen, det sjove ved perlerne, det er jo, at hvis man har sådan en perleplade ting, og man sætter på, og man stryger den, så er den her vurderet som et kemisk produkt, der skal overholde kemikalielovgivning. Ja. Men hvis jeg tager den samme perle her, og jeg sælger den sammen med et stykke snor, så man kan lave den til perlekæder, så er det artikler, og så er det ikke omfattet af kemikalielovgivning. Og lige nuagtigt her i forhold til det her, så er det jo mikroplast, som er en del af kemikalielovgivning. Så det her, de skal mærkes med advarsel eller bortskaffelsesvejledninger, fordi det er mikroplast. Men så de her, der er ingenting. Og hvis jeg nu sælger den samlet, så går det jo helt galt, fordi så er det jo både en artikel og det er svært. Det er meget, meget svært. Og så er det vel også primært til børn? Ja, det er omfattet af legetøjsreglerne, så det er, sådan, det er der sådan rimelig styr på. Det er okay. Der er styr på sikkerheden, der er styr på standarderne, der er styr på lovgivningen, og der er nogle rigtig fine vejledninger, som er nemme at finde, både ved EU og ved de danske myndigheder. Så i forhold til legetøj er det ikke et problem. Men hvis vi snakker det her mikroplast, altså hvis vi løber ud af den bane, så er nogle af definitionerne jo også lidt spøjse. Ja. Fordi mindre end 5 mm på alle leder, så er mikroplast. Eller 5 mm, og det er fint, det virker. Men så har de også lige taget de der fiber med, så hvis den er 4,9 gange 15, så er det også mikroplast. Men hvis jeg knækker den, så den er 4,9 gange 6 eller 7, så er det så ikke mikroplast mere. Og det er bare svært for... Ja. Det er svært, både for virksomheden, det er det jo også for en skohandler for Vejle, skulle jeg hilse at sige. Det er ekstremt svært at finde ud af. Og jeg tror i virkeligheden, så handler det jo også rigtig meget om at sige, hvad er formålet med produktet? Og kan man sige, her har du jo et produkt, som har 2 formål, og så bliver det rigtig bøvlet, ikke? Fordi hvis det bare var, at det her, der laver du perleplader, så stryger du på dem, så vidste vi ligesom, hvad det var. Det her kan så flere ting, har sådan lidt multipurpose, ikke? Og så er det noget andet. Samtidig så sidder vi jo også og kigger lidt ind i og siger, okay, hvad er der så af materialer i de her produkter? Fordi vi skulle jo gerne have en dansk perleplade, skal jo gerne overholde den EU-lovgivning, der er på den side, fordi vi skal jo ikke have, at vi får et eller andet kinesisk produkt, som er livsfarligt
i forhold til, hvad er produktet produceret, ikke? Så det er jo sådan en helt tredje ting, ikke? Som man kigger ind i. Så det er meget bøvlet, og det vil jo være nogle af de her ting, som bliver ramt af, at når virksomheden sidder og kigger på og siger, vi har det her produkt, men under hvilken artikel skal vi lægge det? Og det er der, det bliver bøvlet, ikke? Og det er jo der, jeg godt kunne tænke mig, at man en eller anden måde havde nogle altså et eller andet fælles sted, man kunne gå ind og få vejledninger eller hjælp, eller så der ikke var tvivl, som man havde et eller andet, så siger jeg, det er et accessories til sko eller et eller andet, så kunne man gå ind i biblioteket, hvor der var vejledning, og sige, jeg kan vide, hvor jeg skal hen, så man på en eller anden måde fik en vejledning. Eller jeg havde en perle, og den skal jeg bruge på den her måde, hvor glider den så hen? Men hvordan får vi skabt det der bibliotek? Ja, og det er jo netop spørgsmålet, altså, skal man finde et bibliotek, hvor man kan sige som producent, hvis altså det bliver en ret stor matrix, der skal være omkring det her. Så bøvlet med at finde det bliver måske bedre end det er i dag, det medgiver jeg. Men der er også den anden mulighed, ikke, at vi siger, okay, vi har i Danmark nogle erhvervshuse, som gør det rigtig, rigtig godt. Kunne man have et EU-spor i dem? Altså, kunne man have et sted, hvor man gik hen med den her, hvis du nu kommer fra Nykøbing, så går du til dit lokale erhvervshus, som er sådan nogle regionsopdelte nogen, ikke, og siger, jeg har det her produkt, det her formål, hvor hører det under? Og så får du et rigtigt og bindende svar fra et fysisk menneske. Det synes jeg ville være rart. Men nu er jeg jo også konservativ, så ved så nej til nyt. Men det synes jeg jo ville være rart. Og så kunne man jo samtidig også have de eksperter siden der, som ved noget omkring EU-støttemidler osv., så man rent faktisk også fik nogle penge ud af arbejde i samfundet. Fordi det er jo sådan det næste. Vi sidder med nogle store finansielle muskler, og vi jo gerne støtte grøn omstilling, og hvad ved jeg, der er i forskellige ting og sager i danske virksomheder. Men ved man, hvor man skal gå hen for at finde de der støtteordninger? Det ved de store virksomheder. Det er jeg helt med på. Ja. Men nu sidder vi i Kolding i dag, ikke? Og sådan en startup her lidt uden for byen, handler hun, hvor de skal gå hen? Det tror jeg ikke. Det er jo det, der er problemet. Og der tænker jeg, at erhvervshusene også kan noget. Det kan det helt sikkert. Altså, vi prøver jo som rådgiver at hjælpe folk med det her, men selv for os, der sidder og følger med, der er det svært. Der er det nogle gange svært, fordi vi nogle gange skal rigtig langt ind i nogle af de her arbejdsgrupper for at få svarene. Ja. Men det er jo... Ja, undskyld. Der er lige kommet en ny vejledning om, hvornår er noget artikler, og hvornår er noget kemi. Ja. Og den lige kom ud, og jeg løb den lige igennem. Den kom i den her, jeg løb den lige igennem. Og der var der nogle ting, hvor jeg tænkte, det virker spøjst. Ja. Altså, men det er helt dernede, vi skal. Men det får jeg jo kun, fordi jeg følger med og har tilmeldt mig 27 forskellige... Ja. Altså, jeg tror, det man skal kigge ind i, altså den måde, jeg tror, man som dansk virksomhed nemmest kan angribe det her på, det er jo, skal selvfølgelig følge med i lovgivningen, når den bliver lavet. Altså, den kommer jo fra kommissionen, så kommer den ned på gulvet, ned til os. Og så er vi jo nogen, der går i gang med at arbejde med det. Og der skal man ind og have fat. Og der skal man ind og forklare den problemstilling der. Hvordan kan du hjælpe os? Altså, hvor er det, du kan sætte ind? Der, hvor jeg kan sætte ind, det er jo i forhold til simplificeringsdagsordnerne nu. Ja. Ikke? Altså på den lovgivning, hvor vi sidder sådan og prøver at sige, okay, hvad kan vi fjerne, hvad kan vi minimere, hvordan kan vi gøre det enkelt for borgerne i et enkelt land og ligesom interagere med os og handle med os, så at sige. Vi sidder og arbejder med EU Inc., altså det her, som i gamle dage hed det 28. regime, ikke? Og alle de her forskellige ting. Og der sidder vi jo netop og kigger ind i og siger, okay, hvordan laver vi noget her, som overholder alle 27 lande? Ja. Der tror jeg, det er der, man skal have fat, når man kommer når der kommer et nyt lovforslag fra kommissionen, så er det der, I skal ind og slå på sådan nogen som mig. Og sige, prøv at vi har behov for, at I tager det og det og det med. Og det gør vi, og så får vi nogle gode snakker om det. Det er jo et spørgsmål om viden. Det er et spørgsmål. Og det er et spørgsmål om, at vi som politikere skal have serveret den viden, som vi skal have. Og det får vi så, når man har sådan en uge i Danmark, hvor man er rundt og besøger virksomheder, ikke? Men det er vigtigt. Men når nu lovgivningen er kommet, så er det jo, fordi det er jo ikke de små og mellemstore virksomheder, der har hverken kapacitet eller mulighed for det. Nej.
men når så lovgivningen er kommet, så er det jo vigtigt, at de små virksomheder, eller de mindre virksomheder, også har mulighed for at finde ud af, at de er omfattet af de her ting. Og der bliver det svært. Og for eksempel, da den der mikroplast kom, at al maling er jo dybest set mikroplast. Den lokale Farvelak-fabrik, hvordan finder de ud af, hov, nu skal jeg til at sætte en advarsel på vores malinger, men det er svært for de der små og mellemstore produktions- eller handelsvirksomheder, som måske har 2, 3, 4, 5, 10 typer af produkter. Og vi har altid solgt sådan nogle her, og nu vil jeg gerne lige have sådan en med, fordi så falder mormor ikke, når hun skal ned og besøg. Det er bare rigtig... Jamen det er hvorfor skal der være så mange lovgivninger ind over et produkt? Altså det er jo svært for de små og mellemstore virksomheder at høre. Og det er svært. Og det er jo også det, vi forsøger at rive ned. Men det man har lavet, det har simpelthen været at sagt, at man har taget REACH-forordningen for et tilfældes skyld ud, og så har man lavet noget i den. Men det er bare ikke stringent ned igennem al den lovgivning, man laver. Og lige nu er der et projekt i kommissionen, og siger, okay, hvordan aligner vi al den her lovgivning, vi laver? Og det er noget af det, som der bliver brugt rigtig, rigtig meget energi på. Også i simplificeringsdagsordenen, altså når vi går ind og simplificerer for gasarter i biler, har jeg været med til at kigge på, du ved, hvor mange forskellige steder man så skal ind og rette tingene til. Og det er bare, det er nogle virkelig, virkelig store Excel-ark. Og der kan selvfølgelig ske fejl, men her er det et spørgsmål om, at der simpelthen er lavet lovgivning lag på lag i rigtig, rigtig mange år. Og så kom den her Draghi-rapport, og vi fik den her Draghi-pille alle sammen, og siger, nu skal vi gøre et eller andet, og vi tager det, nogle af os, meget seriøst, og så går vi ellers i gang med at simplificere, fordi vi ved jo godt, at der kommer rigtig, rigtig meget fra EU. Vi ved også, at 70% af den lovgivning, der er i Danmark, den kommer derfra. Og derfor bliver vi jo nødt til at gøre den bedre, rundere og nemmere. Så det er jo sådan den ene ting, det er det, vi kan gøre. Så den anden ting, der også skal gøres, og der er det jo så national politik, vi skal have fat i, det er at sige, okay, hvordan implementerer vi? Og hvordan får vi implementeret ensartet i alle 27 lande? Fordi der er ingen tvivl om, at et af lovgivningen, der forsøger vi ligesom at lave nu sidder vi på et stadion i dag, en ensartet spillebane, som alle kan spille på. Men hvis man så i de 27 lande laver forskellige implementeringer, som vi for eksempel ser med emballagedirektivet, jamen så bliver den spillebane jo ikke ensartet. Og det er ligesom det, som er væsentligt. Så der tror jeg, man vil opleve, at der kommer flere forordringer, flere vejledninger i, hvordan skal man implementere det her. Og så håber vi, det er vejen frem, specielt i forhold til simplificeringen. For det kan ikke nytte noget, at vi simplificerer helt vildt hårdt i Tyskland, men i Danmark sidder man og siger, nej, sådan skal det ikke være. Men selv med forordningerne er det jo også nogle gange en udfordring, fordi at man så fra en dansk myndighedstolker på en måde, og i Sverige på en anden måde, og er man på begge sider af Øresund, så får vi også nogle gange nogle udfordringer. Det var fuldstændig ret, jeg vil sige. Det var jo en af årsagerne til, at jeg rent faktisk stillede op til det her valg. Jeg sad som formand for Europaudvalget i Danmark, og der så vi jo det her. Og vi lavede faktisk en høring på det på et tidspunkt, og sagde, okay, nu spørger vi en masse eksperter og siger, hvordan laver vi den her implementering ensartet? Og det, der var svaret, altså det, der kom ud af det, det var at sige, jamen vi sætter 27 dygtige embedsmænd i et lokale, og så går de ud af det lokale og laver hvid røg, når de ligesom er blevet enige om, hvordan implementerer vi i alle lande. Det, der kan være udfordringen, det er jo, at der sidder et hav af minister rundt omkring i de enkelte lande, og de har alle sammen noget, de gerne lige vil pakke ind, noget mere populært end andre. Men hvis du har sådan et eller andet upopulært, og så du lige kan pakke det ind med EU-lovgivning, så det er EU's skyld. Ja, så er det EU's skyld. Man kan sige, på kemisiden eller på REACH-siden, der fungerer det jo meget godt. Der sidder de jo i forum, og så bliver de enige, og har man nogle ting, man ikke helt kan forklare i Danmark, eller er i tvivl om, hvordan man skal tolke i Danmark, så tager man det jo med til forum, og så bliver vi enige om, så er det sådan, vi gør i alle EU-lande. Men jeg har ikke det indtryk, at det er det, man gør på nogle af alle de andre forordninger. Nej. Man har ikke. Men det er jo den vej, ting bevæger sig. Ja. Altså, og det skal det også være. Vi kan gøre vores, og det forsøger vi på, som du ved, så kører vi ret hårdt på det her simplificering. Men de enkelte lande skal også gøre deres.
Og det oplever man så netop i kemilovgivningen, at det begynder at ske. Vi holder øje med jeres arbejde i EU, og så må vi jo satse på, at Lars han, kan holde styr i lovgivningen indtil da. Ellers så kommer Lars ned og besøger mig, og så lykkes vi. Det gør vi gerne. Vi kommer gerne på besøg. Herligt. Tak fordi du vil være med i dag. Tak fordi jeg måtte. Det har været en fornøjelse. Så fik vi sendt Niels Flemming Hansen afsted. Han nævner jo simplificering, at det faktisk er noget, de har øjne på. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det lyder som en rigtig god idé. Desværre kommer det nok til at tage lang tid, men det er jo fantastisk, hvis vi kan få gjort det mere simpelt og mere enkelt at komme på markedet med sine produkter. Dermed ikke sagt, at det ikke skal være sikre produkter, for det skal det stadigvæk være. Det skal bare være nemmere at finde ud af, præcis hvad for noget lovgivning skal jeg overholde for at komme på produktet eller på markedet med mit produkt. Og dermed sagt, at der er altså stadigvæk mange benspænd i artikler. I er velkommen til at kontakte Mediator, hvis I har brug for hjælp. Tak fordi du lyttede med. Husk, det handler altid om kemi. Vi ses til næste Mediator Talks.